Tak. Knud Christensen. Jamen, jeg vil også prøve at gøre det meget kort. Jeg er helt enig med det, som I har sagt. Det allervigtigste, hvis vi skal komme igennem med nogle af de ønsker, vi har til forbedringer, så er det, at vi arbejder sammen. Og det er en af grundene til, at jeg har sagt ja til at stille op til at blive næstformand i Landsforeningen. Det er, at jeg vil gerne arbejde for, at vi foreninger, vi kommer til at arbejde tættere sammen. Prøv at forestille jer, hvis vi havde haft noget, der svarer til kræftens bekæmpelse. Hvordan vilkårene så havde været for psykisk syge. Det tror jeg er vigtigt. Jeg er helt enig med Karl i, at på den korte bane, der er noget af det allervigtigste nu, det er at forhindre, at man driver overdrift på førtidspensionen. Jeg mener, at vi har en stor forpligtelse alle sammen til at arbejde for, at man ikke gør førtidspensionen midlertidigt for alle psykisk syge. Vi har i Landsforeningen Sind lavet et katalog på 22 eller 28 konkrete forslag til regeringen om, hvad man kunne gøre for at forebygge, at folk bliver så syge, at de får behov for førtidspension. Og så har vi sagt, lad være med at pille ved førtidspension, men I kan jo starte med at give folk, der er førtidspensionister, skånejob, så de kan sig af. Og man kan udvide den mulighed, man har for, hvis man får førtidspension efter den gamle ordning, at man kan gøre pensionen hvilende. Den kan man jo udvide til også at gælde for den nye ordning. Det valgte regeringen. Frit lejde. Ja, og der valgte regeringen jo at undtage de nye, dem der har pension efter den nye ordning. Det er i hvert fald nogle konkrete ting, vi kan gøre, og jeg er enig med Karl i, at slaget det skal slås fra nu af og frem til en gang i foråret. Så er der tusindvis af ting, der venter derefter. Den ting skal vi gøre noget ved nu. Tak for det. Elisabeth Brix, forkvinden for psykiatrigruppen i Socialrådgiverforeningen. Du har langt over. Jeg vil også fælde mig i forfældet og sige, at at vi selvfølgelig skal samarbejde. Og derudover, så nu taler jeg så også for mit daglige arbejde, hvor jeg er bosted i lokalpsykiatri Nord, at vi skal have fleksibel socialpsykiatri, som kan gå ind og støtte den enkelte lige præcis der, hvor der er behov for det. Og der har vi jo heldigvis et meget udbygget system her i Aarhus med bostøtter, som kan gå ind og give den enkelte den støtte, der virkelig er brug for. Og det vil jeg gerne slå et stort slag for, at vi bliver ved med at have, og at vi kan blive ved med at bevare kvaliteten i det arbejde, vi får og gøre og til stede. Og der er jo samarbejde. Ja. Claus Andersen. Ja, jeg hedder Claus. Jeg vil bare sige, at jeg kommer fra det der forbrugerråd, og jeg selv bruger, og jeg synes, det er vigtigt at anerkende sig selv her som pionerer inden for det her. Og jeg tror, det er vigtigt at prøve at komme ud af den der offerrolle, og så prøve at tage noget ansvar for sit eget liv. Blandt andet ved at deltage i de her foreninger og påvirke den vej rundt. Og så videre, det er ikke sådan noget, der sker sådan overnight, men at det er en lang proces. Og der rent faktisk sidder velmenende mennesker her, som bruger deres tid på at komme her. Og prøve at være lidt positiv og arbejde sammen med dem. Og fokusere mere på, hvad løsningerne er, frem for hvad problemerne er. Fordi vi ved alle sammen, hvad problemerne er. Men det er, hvordan forholder man sig til den virkelighed, der bevæger mig, og hvad gør jeg ved det? Og det er sådan set det, jeg har at sige. Tak. Leif Gert Christensen som sidste. Jeg skal også prøve at gøre det kort, så uden at støde for mig lidt i væggen her. Du har 7 minutter faktisk. For mig? 7. Nu presser du mig. Jeg vil stadigvæk forsøge at gøre det kort. Jeg vil sige, for det første, så en af de ledetråde, som jeg har prøvet i det, jeg har lavet, det er sådan et slogan, som jeg godt vil forære til jer. Hvis I vil forstå samfundet, så prøv at forandre det. For mange af de ting, som vi kommer med som gode forslag, det er egentlig mærkeligt, at man ikke bare gør det. Det er nok fordi, der er nogle interesser rundt omkring som modarbejder, og dem skal vi lige kunne identificere. Så hvis I forstår samfundet, så prøv at ændre det. Det næste, jeg vil sige i forhold til recovery, nu fik jeg så at vide, at det er jo kun den enkelte, der ved, hvad der er det rigtige for en selv. Pas nu på, at det hele ikke bliver så individualistisk, amerikansk, nyliberalistisk, hver sin egen lykkes smed. Det er jo ikke det, for mig, recovery handler om. Det handler selvfølgelig om, at vi skal have den gode dialog, vi skal have ligeværd, og man skal selv gå skridten, ja. Men der skal altså også være nogen, der hjælper til undervejs. Og det handler altså også om, hvordan ser samfundet ud, hvordan ser lovgivningen ud, hvordan ser den her by ud, hvad er det for nogle muligheder, der er. Og så handler det altså også om, hvad er det så de professionelle laver, for der er noget, der er bedre end andet. Så det er mere for at sige, pas nu på, at det hele ikke bliver til enhver sin egen lykkes med, og det gør forresten ikke sådan nogen forskel, hvad vi går og laver. Jeg ved godt, det ikke var det, du mente, men sådan kan det jo også udlægges. Og så det tredje, jeg vil sige, levevilkårsundersøgelse, det synes jeg, der er en rigtig god idé.
Og jeg synes egentlig, at de, der i forvejen har fået penge for det i årevis, skulle tage at gøre det. Og det er forskningsinstitutterne. Fordi min udfordring er, at hvis jeg skal pille et par millioner fra til at lave det der, så skal jeg jo finde den et eller andet sted fra. Og jeg synes egentlig, det er lidt unfair, at jeg skal pille et par millioner ind fra indsatsen, eller for andre ting, for at lave forskning, som andre egentlig af staten får penge for. Vi har 50.000 studerende i den her by, vi har et kæmpe universitet. Hvorfor tager vi da ikke fat? Det var bare sådan en appel, når vi nu snakker om at arbejde på tværs og gøre hinanden stærke. Men det var sådan set bare det, jeg vil sige. Og så vil jeg egentlig opfordre til, at vi fortsætter dialogen, og altså, vi vil meget gerne have gode råd. Og vi ved godt, at vi ikke har opfundet, hvordan man skal gøre tingene, for det gør vi kun i dialog. Og derfor synes jeg, det er en vigtig dag i dag. Og jeg synes også, at I skal tænke over, og hvordan lever den så videre, også lokalt. Det synes jeg er meget vigtigt med den dialog. Der sker altså det, når man sidder som embedsmand, eller hvis man sidder som ansat, så udvikler man hen over tid nogle bestemte måder at gøre ting på. Og de skal hele tiden udfordres, for ellers så går tingene i stå. Og det er blandt andet, jeg også skal udfordre det. Så tak for invitationen, og synd, der ikke var mere tid. Jeg vil sige lige sidste, inden Må jeg ikke til allersidst? Jeg glemte noget. Ja. Vi har 2 arrangementer. Jeg vil godt reklamere for Sindens Dag. Det er jo WHO's internationale dag den 10. oktober. Det vil jeg også selv have gjort. Og der har jeg faktisk fået en stak folder med, som jeg har fået besked om, jeg ikke må tage med hjem. Så jeg håber, at I vil tage dem. Og så derudover så vil Aarhus Kommune også godt fortælle om, hvad det er, vi går og laver. Og der har vi en konference, og måske det matcher med nogle af jer vil. Og det er jo så en af dem der, hvor man siger, det koster også det, der kommer, men det koster ikke så meget for brugerne. Nej, for du kan godt svare på det der. Jeg spurgte om, hvad med at lave døgnhus i Aarhus Kommune i samarbejde med organisationerne? Jamen, jeg vil meget gerne se på et forslag til det. Vi har altid det problem med de der satsmidler, at hvis vi får mange satsmidler, så på et tidspunkt så ophører de. Og så står vi og mangler penge. Og det er altså vores problem med satsmidlerne er, når man har, så er det ligesom nytårsaften. Det er en enormt flot himmel, men der er dobbelt så mørkt bagefter. Og derfor vi vil gerne samarbejde omkring at lave nogle ting, som kan give en bedre indsats, end det at blive være indlagt meget kort tid, altså hurtigt ud. Men vi skal også kunne drive det over længere tid. Så det er sådan et betinget ja. Vi vil gerne snakke mere om det. Men vi skal også finde ud af, hvordan får vi penge, udtrykke til at drive det bagefter. Det er vores dilemma. Jeg synes også, at vi skal tænke på det, som Kim han påpegede hernede, og som Lisbeth også har været inde på, omkring en eller anden form for ensartethed, rent nationalt set. Og der virker det jo også helt bagvendt. God idé med døgnhus i Aarhus, men skidt idé, at man lige har lukket til, hvad er det, 3 døgnhus i regionen, ikke også? Så den rigtige rækkefølge på tingene på en eller anden måde. Jeg tror... Men det er en misforståelse. Det er sådan, at vi snakker om at lave døgnhus i kommunalt regi. Regionerne vil det ikke, men kommunerne har mulighed for at gøre det. Og der ligger de der 130 millioner til et klubtilbud. Vi kunne jo gå ind og fortælle kommuner, hvordan vi synes, de skal tage dem i anvendelse. Ja, okay, fint. Det er det, der er strategien. Det er det, der er strategien.